Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Og det jeg gerne vil fortælle dig lidt om, det er en bog, der hedder Mod en bedre fremtid. Denne bog er det samme som den store strid og konfrontation af en ændret eller revideret udgave af den amerikanske forfatterinde Ellen White's bog Kampen mellem Kristus og Satan, som blev udgivet i 1884. Hvis du ønsker det, så kan du nu få en komplet udgave af Kampen mellem Kristus og Satan, altså det originale udgave, som mod en bedre fremtid er en del af. Du kan frit downloade den fra den link, der er her. Der kan du frit downloade den fra. Hvis du ønsker at komme i kontakt med os, jamen så har vi en e-mailadresse her, som du kan kontakte. Vi er ikke styret eller påvirket af noget trosamfund, så det er Herren, der styrer og leder det alt sammen.